sammen, velkommen til. Lige nu der er jeg på vej hen til busstoppestedet. Min bus den kommer cirka om et par minutter. Jeg har lige fået noget morgenmad. Ja. Nu skal jeg egentlig bare derhen, og så skal jeg hen i skole. Ikke en særlig lang dag i dag, men jeg er super træt her fra starten af morgenen af. Så det må jeg håbe, at det bliver bedre her senere. Ellers må jeg lige drikke en ekstra kop kaffe. Skal jeg op til min skole og have 6 timer i dag. Kan I have en god dag? Jeg er på vej ned til bussen, og jeg har en anelse travlt, fordi den går lige om lidt. Så jeg håber, jeg kan nå det. Jeg er fucked. Det begynder at regne nu. Øv mand, jeg troede lige, jeg kunne skyde nogle timelapses her udenfor. Jeg kan godt mærke, at det begynder at dryppe lidt nu. Nå, for fanden. Jamen, det blev det ikke til så, kan jeg mærke. Ej, okay, jeg kan selvfølgelig godt skyde dem her indenfra, måske. Jeg kan i hvert fald lige prøve at se, hvordan det ser ud. Nå, men det er lidt tid siden, jeg har fået fri fra skole og kommet hjem på bus. Med bus hedder det. Jeg har nogle klare planer om, hvad jeg skal have lavet i løbet af i dag. For det første, så skal jeg rydde op på mit værelse. Jeg skal have vasket en masse tøj. Jeg skal måske hen på kontoret, lige hurtigt at kigge, og måske rydde lidt op derhen også. Ellers så bliver jeg bare herhjemme i aften. Jeg kommer for nemlig besøg i aften af drengene. Der er jo der er for nogen alle de faste seere, så ved I, dernede der hedder torsdags evaluering. Og det er der, hvor vi har sådan en hellig aften for alle drengene, hvor vi mødes og snakker om ugens forløb. Så det er mega hyggeligt, det plejer at være meget, meget spændende at snakke om alle mulige ting, som interesserer os. I hvert fald. Og nu prøver jeg lige at se, om jeg kan få et eller andet ud af den her himmel. Det ser ikke så godt ud. Sprød kværn. Tak. Den er faktisk ret fed. Så har jeg fået ryddet op til i aften hernede i skuret, nu når drengene kommer forbi. Det er godt, at der ser lidt pænt og rødligt ud. Jeg mangler dog lige den sidste skraldepose der. Så skal jeg lukke den her port. Og så skulle jeg gerne være klar til det. Om lidt, der skal jeg op og spise aftensmad. Og så tror jeg, de kommer umiddelbart efter det. Så det er bare fedt. Det er en spændende kamp, mand. Double Dame spiller om guldmedalje til OL. Nu må vi se, hvordan det går. Det var svagens Danmark.
Nå. Jeg tror bare, jeg vil slutte vloggen af for i dag på det her danske tab af en badmintonkamp. Det er lidt trist, men sådan er det jo. Man kan jo ikke altid vinde, kan man sige. Ja, tak fordi du så med i dag. Det er jeg rigtig glad for. Husk at efterlade videoen et like, hvis du kunne lide den. Subscribe, hvis du vil følge med hver dag. Følg mig på de andre sociale medier hernede i beskrivelsen. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej.